Jeg hedder Anne, jeg er mor til Gustav, som er afsluttet 10. klasse nu her, og Victor, som afsluttede sidste år. Det har været et utroligt stort år for dem begge to. Det har været et år, hvor de har haft plads til at vokse. Jeg tror, det har været rigtig meget at gøre med den måde, som skolen har mødt eleverne på. Man har et helt andet engagement i den enkelte elev herude, hvor man virkelig vil dem det rigtig, rigtig meget, og det kan man mærke. Man har lært at ture, tro på sig selv og stole på sig selv. Får i hvert fald nogle børn med herfra med en rigtig stor selvtillid og tro på, at de kan noget. Og så har jeg jo som forælder kunne sidde og se nu igennem 2 år 2 drenge, der er kommet hjem stort set hver dag og været rigtig glade for deres skole og kammerater og den måde, som tingene bliver grebet an på herude. Så det har virkelig været rigtig tilfredsstillende for os alle 3, faktisk.